Jeg skal bevise logaritmeregnereglen, som hedder, at log a over b er lige med log a minus log b. Det er måske lidt svært at se, men jeg tror godt, man kan se det, hvis man lige kigger lidt godt efter. Og jeg vil prøve at regne mig igennem og se, hvordan det bliver. Eller lave et lille bevis for det. Og så hvis vi siger, at log a over b, det er det samme som log a log a ganget med 1 over b. Fordi at 1 over b, det er det samme som b, der står nede i tælleren. Og det er en brøkregnregel. Og så udlader jeg bare det her, der står her. Og så skriver jeg bare lige med her. Så ved man godt, der bare står log a over b der. Og så det næste jeg vil gøre, det er, fordi jeg ved, at 1 over b, det er det samme som b i minus første. Så kan jeg skrive log a gange b i minus første. Og så er det det samme som det deroppe. Og så ved jeg, at når der står log a gange b, eller her der står b minus første, så ud fra den regneregel, som du beviste i oplægget, så ved vi, at det er det samme som log a plus log b, eller her der så log b i minus første, så det skriver jeg lige. Skifter os lige tusch. En moment bitte. Nu bliver den altså også rød. Ja, nu tror jeg godt, man kan se det. Det bliver så log a plus log b i minus første. Og så ved vi så, ud fra en anden regneregel, som vi nogle gange bruger, at hvis vi skriver log a plus, så kan vi sætte den her eksponent her, den kan vi sætte foran log her, så vi skriver minus, parentes, minus 1, og så gange log b. Og så kan vi så se os ud af det her, at log a og minus 1 gange log b, det er bare minus log b, så det bliver bare minus log b. Det er lidt svært her til sidst. Sådan. Så bliver det log a over b er lige med log a minus log b. Og så er det så bevist. Sådan. Det var det første. Jeg vil så gerne bevise den logaritmeregel, som der hedder så, at log a opløftet til x er lige med x gange log a. Og den måde at gøre det på, det er ved at jeg bare skriver lighedstegn her. Og så herover der bliver der ved med at stå log a i x'ene, men det gider jeg ikke skrive. Og så herover der laver jeg så ændringerne. Og vi ved, at log a, det er det samme som 10 log a. Så det skriver jeg lige. Nej, undskyld, ikke log a. A er det samme som 10 log a. Så hvis jeg lige starter med at skrive det,
selvfølgelig log foran. Så går jeg log, og så 10 opløftet til log A, og så det her x her, det kan man så sætte her, og så vil det være det samme, som hvis det står derude. Så det gør vi lige her. Sådan. Og så er der så en regneregel, der siger, at hvis man har en eksponent, eller hvis man har en ting, der er opløftet, og så det er opløftet igen, så kan man så gange de to opløftninger med hinanden. Man kan også godt gøre det med flere. Men det er det, jeg vil gøre her. Så det skriver jeg lige hernede. Det bliver log 10 opløftet i x gange log a, og så parentes slut. Og så det kan man så her omskrive til egentlig det her op, i og med at vi ved, at 10 log a, det er lige med a, så kan det så blive til log, det var lige forkert, jeg skriver det bare lige hernede, x gange log a. Sådan. Så er det bevist.